udtrykker tre helt reelle taktfaste og smidige gangarter. Mine damer og herrer, det går til katalog nummer 120, Uno Sunshine Reggae. Hjertelig tillykke til og mens vi får hende her frem til dommerne, og vi gør klar til æresbånd, og vi vil selvfølgelig gerne se ejeren herinde i ringen også, så siger vi mange tak til de øvrige finalister. Det har været et smukt syn at se dem herinde i hallen, og vi glæder os virkelig meget til at se dem under bryllup til næste år, og se hvilken udvikling de må gennemgå. Så lige om lidt, kære publikum, så skal I være med til at lytte her. Årets toårsgodte er Uno Sunshine Reggae, efter Sangamur. Nu er det gode om, at nu er det Dominica, fra Donnerhavn.